Opus 5 er en helt ny hospitals- og plejeseng fra den danske producent KR. Opus 5 kan hæves til en lodret siddeposition, så patienten kan stige ud af sengen i fodenden. Tests udført på Regionshospitalet i Randers har vist, at denne langsomme og kontrollerede elevationsproces kan være gavnlig i forbindelse med mobiliseringen efter en operation. Den gradvise mobilisering kan til hver en tid afbrydes, og retningen kan vendes. Dette kan mindske patientens ubehag og smerter og samtidig minimere risikoen for at falde under mobiliseringen. Det kan også lette den fysiske belastning for plejepersonalet, når de hjælper patienten ud af sengen. Opus 5 kan også vippes 10 grader til hver side, hvilket gør det lettere for plejepersonalet at flytte patienten, da tyngdekraften hjælper til. Med Opus 5 kan patientens ryg, lår og benposition tilpasses individuelt. Derudover har Opus 5 3 forprogrammerede komfortstillinger. Alle 3 stillinger giver patienten mulighed for at sidde oprejst og er bekvemt under samtaler med personalet. Få flere oplysninger på krbed.dk.